Du starter. Jeg er Nana. Jeg hedder Camilla, jeg er 20 år. Jeg er Katja. Jeg hedder Camilla, jeg er 21 år. Jeg hedder Mubarak, og jeg er 19 år gammel, og jeg kommer fra Kosovo. Jeg hedder Philip Dan Larsen, jeg er begyndt på KU her i sommer. Jeg hedder Jonas, jeg er 19 år, og jeg går på KU, fordi jeg gerne vil finde arbejde bagefter. Og jeg har det godt på KU, og vi har et rigtig godt sammenhold og nogle rigtig gode lærere. Jeg går på KU, fordi jeg vidste egentlig ikke, hvad jeg ville. Jeg går på KU, fordi jeg godt kan lide at arbejde praktisk og lære gennem mine handlinger. Jeg skulle have været i London og studere film og foto og grafik. Grunden til, at jeg går på KU, det er, fordi jeg rigtig gerne vil uddannes. Men det blev så stoppet, og så blev jeg tilbudt at komme herned i stedet. Og så tænker jeg, det vil jeg da i hvert fald meget gerne. Jeg hedder Laurits, og jeg er 21 år, og jeg går på KU for at få en uddannelse og få et job. Jeg hedder Helle, og jeg er 20, og jeg går på KU, fordi det er noget nyt, jeg skulle prøve, og det er spændende. Jeg er Patrick, jeg fylder 19 år her i næste uge. Og så fordi jeg godt kan lide at arbejde ude i naturen. Jeg hedder Anders, og jeg er 21 år. Jeg hedder Mohammed, og jeg er 18 år gammel. Og jeg valgte det her, fordi jeg rigtig vidste, hvad jeg havde lyst til. Og jeg går på KU, fordi jeg synes, det er fedt uddannelse, og det giver nogle muligheder, som vi kan bruge videre i livet. Og, ja. Det fede ved KU, det er, at vi alle sammen er så forskellige, og det gør, at sammenholdet det bliver rigtig godt. Så ringte min ugevejleder Bo Hansen så til mig og sagde, at han kunne tilbyde mig det her KU her i Svendborg. Så det valgte jeg. Jeg synes, det er rigtig fedt at gå herude. Der er rigtig fedt sammenhold. Og ligesom at gå på efterskole, bare meget federe. Altså, vi er rigtig gode til at hjælpe hinanden, og alle taler pænt til hinanden. Og